det super virkelig, han er. Fuldstændig. Det er begyndt at få en god vid over. Og det er simpelthen for, at vi ser på bilfærden, og det er ikke bare madfærd, ikke? De er igennem godt, da. Ja, ja, de er igennem godt, godbider. Ja. Jeg tror ikke, der var Nej, nej, det der, det er... Det accepterer. Ja. På scenen, så kan jeg altid begynde at... Det kommer lidt af, han gør det, når han ser. Det er et spørgsmål, om jeg bare skal have en skud. Ser han søger lige så fint i dine fodspor. Ja, ja, han kører. Ja. Der er bare ingen kat. Det jeg arbejder med, det er, at jeg begynder at tage nogen for mig selv, og så begynder jeg at arbejde med mig. Ja. Ja. Og det er afslutningen. Ja. Rigtig godt.